Vurderingsstyrelsen er nu begyndt at sende nye ejendomsvurderinger ud til landets boligejere. Og for en del boligejere, særligt på Langeland og Ærø, vil de nye vurderinger betyde, at de skal have penge tilbage. Det sker i de tilfælde, hvor boligejerne i årene fra 2011 til 2020 har betalt skat af en forhøjt sat værdi. Og her venter nogle af de største gevinster, altså boligejerne på Langeland og Ærø. I alt ventes det, at der skal betales 14 millioner mm milliarder kroner tilbage til boligejere, der har betalt for meget i skat på grund af for høje vurderinger. Og ifølge en opgørelse fra Skatteministeriet er Langeland og Ærø henholdsvis nummer 5 og 6 på listen over de 10 kommuner, hvor husejerne i gennemsnit vil få flest penge tilbage. I Langeland Kommune står boligejerne i gennemsnit til at få 23.750 kroner tilbage, mens beløbet for boligejere på Ærø er 21.750 kroner i gennemsnit. De nye vurderinger sendes ud i flere etapper, og for boligejere, der skal have penge tilbage, bliver pengene automatisk udbetalt til Nemkonto. Langeland Kommune har i år fået tildelt 37 millioner kroner i statsligt særtilskud til særligt vanskeligt stillede kommuner. Men Langeland Kommune havde søgt om 69 millioner kroner og mangler derfor stadig 32 millioner for at få næste års budget til at hænge sammen. Langelands borgmester Tony Hansen er ifølge Fyns Amtsavis chokeret og uforstående, og han afviser at politikerne kan finde de 32 millioner ved hjælp af besparelser på næste års budget. "Jeg kan slet ikke forstå, at man ikke anerkender det økonomiske behov, en kommune som vores har. Jeg forstår simpelthen ikke, at man ikke vil hjælpe os med at få sammenhæng og balance", siger Tony Hansen til avisen. Svendborg Gymnasium er en af fem uddannelsesinstitutioner, der i samarbejde med Region Syddanmark og den grønne tænketank Concito nu skal udarbejde en klimahandleplan og i gang sætte klimaindsatser på deres skoler. Der er tale om et pilotprojekt, der skal føre til mere klimavenligt forbrug og grønnere adfærd på ungdomsuddannelserne. Om det skal være samkørselsordninger, grønnere kantiner, bæredygtige studieture eller noget helt fjerde, der skal sættes i gang, det skal eleverne selv være med til at bestemme. For at identificere indsatsområderne skal hver skole først undersøge, hvor klimavenligt elevernes forbrug og adfærd er i dag, og derefter får de mulighed for at få viden, diskutere og dele erfaringer. Pilotprojektet er netop skudt i gang og afsluttes til marts næste år med en koring af den mest klimavenlige skole blandt de deltagende skoler. Regionsrådet i Region Syddanmark har besluttet at afsætte 4,5 millioner kroner årligt til at gøre psykiatriens såkaldt fremskudte funktion permanent. Fremskudt funktion er et samarbejde mellem kommunale medarbejdere og psykiatrien, der har til formål at tage hånd om børn og unge, der ikke har det godt. Målet er at sætte ind så tidligt som muligt, inden barnet for alvor kommer i mistrivsel, der siden kan udvikle sig til alvorlige psykiske problemer. Samarbejdet på tværs har vist sig at være et stærkt kort, fordi lærere, pædagoger og forældre, der er bekymrede over et barn, hurtigt kan få den sparring og rådgivning, der er brug for, fortæller formand for regionens psykiatri- og socialudvalg, Tis Mathiasen. Fremskudt funktion har hidtil som et treårigt projekt støttet af satspuljemidler, men kan altså nu fortsætte som en permanent ordning. Luksushotellet Stella Maris i Svendborg er blevet solgt til Odense Sport og Event. Den fynske underholdningskoncern ejer i forvejen Hotel Odion og Odense Kongresscenter og står også bag koncertarrangøren Live Culture og fodboldklubben OB. Ifølge bestyrelsesformand for Odense Sport og Event, Niels Thorborg, passer Stella Maris perfekt ind i koncernens ambitioner om at skabe et fyrtårn inden for underholdning og oplevelsesøkonomi på Fyn. Og han fortæller desuden, at koncernen længe har haft Stella Maris i kikkerten. Vejerøgruppen, der siden 2014 har ejet Stella Maris, gik i begyndelsen af 2020 på jagt efter en ny ejer til hotellet, men meddelte senere på året, at salget var indstillet. Ikke desto mindre er hotellet nu solgt, uden at parterne vil oplyse købesummen ejer af Vejerø-gruppen Kim Forne, der også er direktør og stifter af Saxo Bank, glæder sig over salget og at Stella Maris nu bliver videreført af stærke fynske kræfter og i samme ånd som hidtil. Svendborg Kommune og den Sociale Investeringsfond indgår nu et samarbejde, der har som mål at få flere borgere med anden etnisk baggrund end dansk i beskæftigelse. Den Sociale Investeringsfond støtter kommunen med 200.000 kroner og projektlederhjælp til at udvikle en såkaldt social investering i tæt samarbejde med både SAB og boligselskabet Sydfyn, der deltager i projektet via arbejdet i den boligsociale helhedsplan. I en social investering går en myndighed, en velfærdsleverandør og en investor sammen om at gennemføre en indsats, der både kan skabe sociale forandringer for den enkelte og på sigt kan skabe gevinster på et offentligt budget. I Svendborg er vi, ligesom alle andre kommuner, optaget af at styrke beskæftigelsesindsatsen i udsatte boligområder. Vi har allerede et godt samarbejde med boligforeningerne, og vi har allerede en opsøgende indsats, hvor vi arbejder ikke kun med den ledige, men med hele familiens situation, fortæller Pia Dam, der er formand for beskæftigelses- og integrationsudvalget i Svendborg Kommune. Og det er disse gode erfaringer, der nu skal bygges videre på, fortæller hun. Fyns politi har for nylig rensaget flere fynske hjem i jagten på borgere, der har købt åbenlyse hælervarer. I aktionen blev der beslaglagt adskillige hårde hvidevarer, der stammer fra indbrud hos forhandlere i blandt andet Odense, Middelfart og Ringe politiet mener, at de pågældende borgere ikke kunne undgå at være klar over, at der var tale om handel med 20 koster. Blandt andet fordi varerne blev solgt fra et kælderrum i et industrikvarter, der på ingen måde lignede en reel butik. Og også de uhørt lave priser, varerne blev solgt til, burde have vagt de sigtedes entydige mistanke om, at de købte 20 koster, og dermed begik hæleri, lyder det altså fra Fyns politi. Straffen for at begå hæleri går fra byde og op til halvandet års fængsel. Dog op til seks års fængsel, hvis hæleriet er af særlig grov beskaffenhed, har erhvervsmæssig eller professionel karakter, eller hvis der er tale om et større antal forbrydelser. Fynske Bank, der har hovedsæde i Svendborg, er kommet godt igennem første halvår af 2021, der har givet et resultat før skat på 38,1 millioner kroner. I samme periode sidste år, der var stærkt præget af covid-19, lød resultatet på 10 millioner kroner. Ifølge administrerende direktør i Fynske Bank, Peter Blondo, er det et tilfredsstillende resultat og en glædelig udvikling som resultat af et højere aktivitetsniveau og tilgang af mange nye kunder. Vi mærker helt naturligt også, at der er relativt stor aktivitet på boligmarkedet, og at interessen for at investere generelt er stor, siger direktøren. Bankens samlede forretningsomfang er øget med mere end 16 procent og udgør per 30. juni i år 17,3 milliarder kroner mod 14,9 milliarder på samme tidspunkt sidste år. Peter Blondo peger dog samtidig på, at der stadig er en række ubekendte faktorer, når konsekvenserne som følge af covid-19 skal gøres op. Det har dog endnu ikke materialiseret sig i faktiske tab for banken, som ikke desto mindre fastholder et ledelsesmæssigt skøn på 20,9 millioner kroner, der er indeholdt i bankens nedskrivninger.